Hej og velkommen tilbage til min kanal. Det er et stykke tid siden, jeg har postet en video. Jeg har haft travlt, men jeg modtog et rigtig godt spørgsmål forleden dag. Og det er sådan et fuldstændig basic spørgsmål, og det handler om, spørgsmålet lød, er det overhovedet muligt at komme igennem og ud på den anden side, når man har binge eating disorder eller sådan compulsive overeating? Og det korte svar er, at ja, det er fuldstændig muligt. Der er rigtig mange, der siger, at det tager lige så lang tid at komme over en spiseforstyrrelse, som man har været i den. Så det vil sige, hvis du har været syg i 5 år, så kræver det 5 år for dig at komme ud på den anden side. Og det passer faktisk ikke. Min erfaring er, at jeg har haft rigtig mange klienter, og jeg har også haft klienter, som har lidt af sygelig overspisning, siden de var unge teenager. Og nu er jeg i deres 40, og kan komme ud på den anden side af den her spiseforstyrrelse på under et år. Og helbredelse i den her, i min forståelse, det er, at man har en intuitiv tilgang til spisning. Det vil sige, man spiser, når man er sulten, man stopper, når man er mæt. Man har ikke nogen restriktioner, man har ikke nogen regler omkring mad. Man spiser det, som kroppen har behov for, og det, som kroppen signalerer, at den har brug for. Så det vil sige, det går fra sådan en kontrolbaseret tilgang til spisning til en intuitiv tilgang til spisning. Det kræver selvfølgelig også, at man ændrer sit syn på, hvad ens krop er, hvad det betyder, hvad ens krop betyder, hvad det er, der giver den værdi. Det betyder også, at man får set nærmere på nogle af alle de her madregler, man har. Det betyder, at man bliver nødt til at se nærmere på maden som sådan en coping-strategi. Det betyder rigtig, rigtig mange ting på vejen, men det behøver ikke at tage lige så lang tid, som man har været syg. Det var det for nu. Tusind tak, fordi du så med, og du kan vælge at trykke abonner, hvis du vil være sikker på at få alle mine videoer. Du kan også vælge at give videoen en like, hvis du synes, den var brugbar. Det var det for nu. Vi ses. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej.